Johnny, 52 år, familiefar. Med en forkærlighed for både hårdt arbejde og hårdt slag. Jeg er familiefar først og fremmest. Det betyder alt for mig, og det er altid det, jeg prioriterer højst i min hverdag. Jeg bokser i min fritid, nogle gange. Det holder mig i gang, giver mig energi og hjælper med at holde fokus. Jeg er ikke bange for at tage fat, jeg kan godt lide at arbejde med hænderne, og jeg har også prøvet at slagte. Så jeg ved, hvad det vil sige at lave noget ordentligt arbejde. Jeg siger tingene, som de er, jeg går ikke rundt om tingene, og jeg mener, at det er vigtigt at være ærlig. Hvis det er noget, der skal siges, så bliver det sagt. Jeg pakker det ikke ind. Til gengæld er jeg også færre. Du ved altid, hvor du har mig, og hvad jeg står for. Og så spiller jeg Counter-Strike. Jeg er Peter, og jeg er 35 år. Jeg spiller ikke spil, jeg regner dem ud. Jeg starter dagen med kaffe, holder hovedet koldt og tænker altid et træk længere frem. Nogen vil sige, at jeg er rolig, jeg vil sige, at jeg har totalt styr på det. Når det gælder matematik, er der ikke meget, der kan overraske mig. Jeg analyserer, jeg beregner, og jeg finder løsning hver gang. Jeg tager ikke forhastede beslutninger. Jeg observerer, regner den ud og slår til på det rigtige tidspunkt. Og ligesom mit hold Arsenal, spiller jeg for at vinde. Også selv, når det ser svært ud. For i mit spil handler det ikke om held, det handler om at være smartest. Hej, jeg hedder Line, og jeg er 34 år. Jeg er typen, der har styr på tingene. Hvis jeg skal beskrive mig selv, så er jeg lidt af en boss, og jeg ved det godt. Jeg går ind i et rum med mine høje hæle, og resten følger bare med. Jeg elsker et godt glas rødvin efter en lang dag, men jeg mister aldrig kontrollen. Jeg er selvsikker, og jeg siger tingene, som de er. Nogle elsker det, andre skal lige vende sig til det. Jeg er også ret skrap til grammatik, så ja, jeg lægger mærke til alle fejl. I mit klasseværelse er der struktur, og eleverne ved godt, hvor de hører til. Enten følger man med mig, eller også finder man hurtigt ud af, hvordan det er ikke at gøre det. Jeg er ikke bare med i spillet, jeg styrer det. Ich bin Thomas, og jeg ved, hvad jeg står for. Jeg er måske sød, men lad dig ikke narre. Jeg er ikke til at undervurdere. Om det er i klasselokalet, på en musikfestival eller ude i verden, så er jeg altid i bevægelse. Fra bananplantager i Israel til tyske gloser i topform. Jeg tager erfaring med mig overalt. Jeg er sporty, jeg er engageret, og jeg går all in, uanset hvad jeg laver. Og ja, jeg elsker Tyskland. Strukturen, sproget, mentaliteten, det ligger bare til mig. I mit spil handler det om energi, timing og at turde tage chancer. Hej, jeg hedder Senja, jeg er 50 år, og jeg er ny i byen. Men lad os være ærlige, jeg skal nok blive lagt mærke til. Jeg elsker at se atletik. Der er noget ved folk, der virkelig går all in, som jeg respekterer. Og ja, jeg har også en lidt uventet fascination af rummet. Det er bare spændende, okay? Når jeg kobler af, så er det med rock i ørerne og min kat Keinstein ved min side. Og hvis vi snakker typer, så er jeg helt klart et soft sport for James Fraser. Selvsikkert, lidt mystisk og ikke bange for at tage styringen. Naturfag, fysik, kemi og geografi er min store livsfascination. Bare spørg, jeg har enten været der eller ved alt om det. Jeg snakker også meget, selvom det kan være helt på månen, det jeg siger. Mit spil her, det handler om fysik. Jeg har egentlig ikke lyst til at spille, jeg vil bare lave fysik. Jeg hedder Niels. Jeg gør, hvad der passer mig, og jeg gør det med stil. Kameraet er altid klar. Selv til de store små øjeblikke, folk normalt ikke lægger mærke til. Ski, det er ikke bare en hobby. Det er en livsstil. Og ja, jeg deler altid mit gode arbejde på YouTube. Superstenet, det er min kanal. Fun facts, det har jeg altid på lager. For eksempel er jeg uddannet mode coach. Elsker ski og lidt af en Dr. Love, så jeg frygter intet. Kærlighedsproblemer eller knust hjertesorg, så ring til Dr. Love. Jeg hjælper med det samme. Kort sagt, jeg gør, hvad der føles rigtigt, og jeg gør det med passion. Lidt selvsikkerhed oveni gør ingen skade. Jeg er Frederik. Jeg er 29 år, og nogen kender mig måske som Benjamin, der er den yngste lærer her på Tjæreborg Skole. Jeg kurser gennem hverdagen, helst med en kold Pepsi Max i hånden og klipklapper på. Afslappet på overfladen, men altid styr på situationen. Jeg er skarp, jeg er direkte, og mine trusler, de er måske tomme, men folk lytter alligevel. For de ved, jeg mener det, når det gælder. Jeg tænker hurtigt, taler hurtigt og læser mennesker endnu hurtigere. I mit spil handler det om overblik, attitude og timing. Og jeg ved præcis, hvornår jeg skal trykke på speederen, og hvornår jeg bare skal læne mig tilbage og lade de andre fejle.
For i sidste ende handler det her spil ikke om at larme mest, det handler om at have kontrollen.